Det er ikke så ofte, vi tænker på det. Det rene vand i hanen, eller det, der bliver skyllet ud i afløbet og forsvinder. Men bag alt det, som bare er der og som forsvinder igen, der arbejder en organisation. En organisation, der konstant sørger for at sikre sundhed, miljø og fremtidens drikkevand. Sammen forsyning af den organisation. Vi følger regnvandet fra skyerne og under jorden. Vi passer på vandet, vi drikker. Og det vi sender videre. Vi renser, vi fornyer, vi forebygger. Vi arbejder i felten og foran skærmene. Vi planlægger og reagerer. Vi projektstyrer og vedligeholder. Og vi sikrer, at forsyningen ikke bare fungerer, men også udvikler sig. Vi tænker på klima, bæredygtighed og på forbrug. Vi handler i dag og for det, der kommer i morgen. Vi er en organisation med faglighed, ansvar og ambitioner. Vi er ingeniører, spildevandsoperatører, håndværkere, specialarbejdere, maskinmestre, økonomer, IT- og kontoruddannede og mange flere. Og så er vi kolleger, der tager os tid til at lytte og passe på hinanden. Vi er stolte af det, vi gør, og af dem, vi gør det sammen med. Sammen er vi en del af noget større.